begynder allerede skolen. Hvem husker ikke sin skoletid? Den har præget os alle. De fleste af os husker nok en lærer, som var bestemt god til at få det bedste. Ej, Christian, jeg tror vist bare lige, vi stopper her. Det var godt nok kedeligt. Men ja, som vi hørte Christian sige her, så er det en del af dronningens nytårstale fra i år. Og apropos nytår, så er det en af de største festdage for unge. Og det er lidt det, vi vil komme ind på nu. No, I done wrong, left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and you. I løbet af de næste 25 minutter vil vi vise jer, at det at være ung, det som vi sikkert også selv ved, meget andet end skole, lektier og sport. I løbet af de 25 minutter så skal vi også høre noget musik, som vi har sat ind. Det er fundet på Spotify blandt toplisten i vores egen klasse. Vi som optræk til den her fremlæggelse, så har vi holdt en lille fest. Vi har nogle klip på den fest, som nu har dem på vores klasse godt nok set det, men der er ingen andre, der har set filmen, så det bliver lidt spændende at se. Nu vil jeg sige på en lille fest. Altså, ja. Det der, det var en brygdel af, hvad vi vågnede op til dagen. Vi havde en rigtig god ven, som hjalp os allerede samme aften. Så det var klart. Men lad os komme i gang og se først om det. Vi drikker meget i de nordiske lande. Vi drikker hyppigere i sydeuropæiske lande. Men i Danmark, der drikker vi tit. Vi drikker ofte. Og vi har lavet nogle undersøgelser, eller det her ESPAD, som er nogen, der finder undersøgelser blandt unges alkoholforbrug. Og det viser, at 37% drenge, 28% piger, de drak mindst 20 gange i år 2011. Det er et fald på 13% siden 2007. Da Sundhedsstyrelsen indhentede tal til det her, som jeg fortalte om lige før, ESPAD, der var der 80% drenge, 79% piger, der havde drukket den sidste måned. I 2007, der havde 17% drenge og 9% piger drukket mindst 10 gange på en måned, og det var det samme i år 2011. Vi sammenligner os tit mellem England, Irland, Østrig og Italien. Vi ligger stadig øverst med det her alkoholforbrug. Men vi er stadig skarpt for fuldt, men 15,4% af de 15-16-årige har kørt bil eller motorcykel en dag, hvor de har drukket mere end 5 genstande. Og nu skal jeg lige se. 26,6% de har haft usikker sex en dag, hvor de har drukket mere end 5 genstande. Og i en undersøgelse, vi lavede til til den fest, vi selv lavede, eller vi havde der billeder fra lige før, der drak vi 35 øl, 20 i Quarterly, 40 glasflasker, 60 alkopops i alt, 8 shotsflasker og 21 liters loss ice med vodka. Og som Lasse rigtig nok siger, så drikker vi mere. Vi drikker tidligere, og så drikker og vi sammenligner os altid med andre unge i andre europæiske lande, som er på alderen også, som ligner os. Det er en kultur, der har ændret sig gennem tiden, så det er ikke kun noget, vi er kommet op med. Det er også noget, den ældre generation har haft med.
Det er på mål siden 1995, hvor ESPAD udkom med den første rapport om de her unges festkultur. Siden 2007, hvor der kom en rapport, og i 2011 kom der en ny rapport, der er Danmark altså let faldende, mens de andre lande de er let stigende i deres procenter. Så måske en dag, de overlever os. Vi skal se det andet afsnit af vores lille film fra festen. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Snakke med en hel masse folk. Vi har snakket for eksempel med de SSP-folk. Vi har snakket med Sigurd her fra skolen af, og så har vi snakket med Leif Brogaard. Vi spurgte dem, hvad deres kendskaber var til de her fester. Og de SSP-folk, de ved sgu det hele. Desværre til tider måske, men de ved det. De sætter sig sammen et par gange om året og snakker om, hvis der nu lige er en ting, den ene synes, den anden skal vide. Eller så ringer de. Vi har snakket om, at SSP's rolle, hvad SSP's rolle var. Og deres rolle er simpelthen at beskytte de unge ved at guide dem på den rette vej. Så de er ikke til det verden for at gøre os ondt. Og de har altså intet imod de fester, vi holder, så længe det er ordentlige steder, som ikke, hvor man ikke bliver glemt, hvis man går under. Vi spurgte også dem begge to efter, hvornår de syntes, at det var ansvarligt at begynde at drikke. Sigurd han svarede, at det syntes han, det var midt i 8. klasse, mens Leif han syntes, man skulle vente helt ind til 9. Men de svarede dog begge to fælles, at man skulle tage ansvar for sig selv og for andre, så det ikke var bare sådan, nå, jamen, han blev for fuld, ham gider vi sgu ikke med videre, han kan blive liggende der. De var glade for begge to, at Bundebald der blev rykket, så før i tiden, der måtte det jo starte, måtte man jo komme ind i 8. klasse, når man begyndte. Nu må man først komme ind i slutningen, eller i midten af 8. klasse. Og det er de egentlig rimelig glade for begge to, fordi at så venter alkoholen lige en tand længere. Vi har også snakket om deres samtaler, som I nok allerede ved, så har de samtaler med både forældre og med jer, hvis I finder ud af noget. I uge 12, hvor vi havde projektuger, hvor vi snakkede med Sigurd, der viste sig, at vi har haft 3 samtaler den uge, men i måneden før havde de faktisk overhovedet en samtale. Vi har været rundt og spørge folk og få de fester, og rigtig mange har svaret, at de gør det for at være sammen med vennerne, hvor de har det sjovt og hyggeligt. Uden overraskelse, så er der også nogen der har svaret, at de gør det for at være sammen med pigerne. Desværre er der også nogen, der har svaret, at de gør det for, at de er bange for at gå glip af noget. Men altså, ud fra det her, alle de her, kan vi konkludere, at der er ingen, der gør det for alkoholens skyld. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. So let's get focused. Hey, yes, I wanna see you naked. Sundhedsstyrelsen er også kommet med et par udmeldinger, som henvender sig til alle sammen, for at guide dem på rette vej. Og det lyder, at alt alkoholforbrug er en risiko for dit helbred. Og man skal ikke drikke for ens egen sundheds skyld, så der er ikke noget med en øl om dagen, det gør en sundere, det gør det ikke. Man har lavere risiko, hvis man holder sig inden for 7 genstande, hvis man er en kvinde, og 14, hvis man er en mand, altså om ugen. Overskrider man så de 7 eller 14 genstande, så har man selvfølgelig en større risiko for at blive syg. Et godt råd det vil være at stoppe for 5 genstande ved samme lejlighed. Og er man gravid eller prøver man på det, vil det også være en meget god idé at holde sig væk fra alt alkohol. Jo ældre man bliver, jo mere forsigtig skal man også være med alkohol. Og nu skal vi så se tredje afsnit af festen. Du står på tiden. Hvad?
I dag er det Sarahs fødselsdag. Hurra, hurra! Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kage. Looking like a mouth. All these little kids run around, I can hear their stomachs growl. It's a full moon out, and my girl just keep on howl. Vi har været rundt og spørge 8. og 9. klasse om deres festvaner, hvor hele 63% har svaret, at de indtager alkohol til fester. Men størstedelen indtager kun alkohol 1 gang i måneden eller sjældnere, og de fleste startede først med at drikke, da de var 14. Kun 22% af de adspurgte drikker slet ikke. Mange siger, at de oftest fester hos vennerne. Mens 26% siger, at de vil hellere feste i byen, altså til bal eller søbadet eller i parken. Man vil helst drikke alkopops, mokai og breezer og temt og alt det der. Som svarer rimelig godt til det med vores fest. Hvis vi spurgte, om de vidste, hvad der skete med kroppen, så vidste de næsten alle sammen det. Kun 10% ved det ikke. Altså sådan noget der. Den har holdt på. Og det er fordi, at leveren nedbryder det alkohol, vi indtager på sådan en aften. Det kan tage op til 48 timer og nedbryde en enkelt aften fra byen. Så længe leveren skal nedbryde alkohol, så laver den overhovedet igen. Så drikker man 7-12 genstande på en uge. Så har man indtaget det, der svarer til 2.000 kalorier. Det svarer til 700 gram blandt selvslik eller helt før i den. Stofskiftet det nedsættes helt op til 40% ved indtagelse af alkohol hver dag. En halv flaske vin, den svarer energi- og kaloriemæssigt til 3 halve stykker råbrød med smør og pålæg. En normal øl, som der står til Simon, den svarer energi- og kaloriemæssigt til et halvt stykke råbrød med smør og pålæg, plus et stykke æble. Den normale øl, 125 kalorier, det svarer til sådan et rimelig godt ølmåltid. En sommersby er 141 kalorier. Er man ude i breezer eller en Captain Morgan og cola, så er man oppe på 188 kalorier. Og går man så til de helt skarpe, den her shotsen eller snaps, så er man altså ude i 100 kalorier per glas. Cocktails, der har vi den velerkendte Gin og Tonic, som er en af de mest kendte cocktails. Den indeholder 210 kalorier. Vi har en Mojito, det er en meget opfriskende cocktail, og den indeholder rom, sukker, limesaft, mynteblad og en masse isterninger. Mængden af rom og sukker, det gør, at det er langt fra en kalorielet drink, på trods af det grønne look, som den ellers har. Så indeholder den 240 kalorier. Vi har en Pina Colada, som er den eksotiske cocktail, der let kan give drømme om syden. Den består af rom, kokoslikør, kokosmælk og ananasjuice. Og det er altså også noget af en kaloriebombe på 650 kalorier. Så har vi en margarita, som er en rimelig lækker sommercocktail. Den består af tequila, brandy, cognac eller triple sec limesaft. Og det er også noget af en sukkerbombe, fordi den indeholder altså 850 kalorier. Jeg er for kendt til det her sted. Jeg vil have alle klubbens damer med. I see nobody but you. I'm never confused. This is the last $20 I got, but I'ma have a good time ballin' in that. Tell the bartender, line up some sides, cause I'ma get loose tonight. She's on fire, she's so hot, I'm no liar, she burn it. Jeg er ikke så i et år. Jeg er ikke så i et år. Jeg er ikke så i et år. Som sagt, så har vi snakket med en masse forskellige folk. Vi har også snakket med Dina Alminde fra Thisted. Hun er ernæringsekspert og har en masse holdninger omkring sådan her alkohol. Vi spurgte hende, hvad hendes holdning til energidrik var, og det mente hun, det var kun nødvendigt til eliteidrætsudøvere, altså folk med et almindeligt aktivitetsniveau, bør ikke indtage dem. Hun sagde også, at alkohol det var en ren forgiftning af kroppen, så afhængig af mængden, jo mere bedøvet og sløvet bliver kroppen. Og så det der med alkohol og vægt, det skulle nok ikke en helt så god idé. Så hvis man prøver at holde vægten nede, så er det nok ikke alkohol, man skal gøre det med, fordi der er rigtig mange kalorier i.
Man skal bruge det til særlige lejligheder, og så skal man sørge for at holde mængden nede, som de andre har snakket om. Du skal se fjerde og sidste afsnit af festen. But first, let me take a selfie. Lad mig fortælle dig, hvordan det gik ud. Jeg sagde, lad mig fortælle dig, hvordan det gik ud. Klubben fylder mine år og lægger skjul på alle sår. Jeg ser man ikke svage tår. Jeg har det godt. Ring som den her på 4 cm indeholder en enkelt genstand. Men når man så drikker meget, og man får en promille på 0,2, så har man altså svært ved at fokusere, og man har også svært ved at omskifte sig fra mørke til lys. 0,5 promille, situationsfornemmelse, den er sådan rimelig svækket. Man har svært ved at gøre noget præcist, og man må ikke længere køre bil. 0,8 promille, nedsat koordinationsevne og en rimelig øget reaktionstid. Når man så er helt op på 1 promille, 1,0, så opmærksomheden, den er sådan, den er ikke rigtig længere til stede. Og koncentrationsevnen, den er i hvert fald også ret svækket. Man er træt, og man har i hvert fald ikke særlig nemt ved at bevæge sig længere. 1,5 promille, meget forringet bevægelsesevne og talebesvær. 2,0 promille, nu er man altså ved at være forgiftet til, selvkontrollen, den er også helt væk. Når man en promille på over 3, så er man altså meget tæt, i hvert fald meget tæt på at være bevidstløs. Åndedrætsbesvær er også noget, som er meget normalt, og det samme med opkast. Ganske normalt. Når man så en promille på 4 eller derover, så er den altså dødelig. Specielt hvis man blander den med sovemedicin eller smertestillende som hovedpinepiller og sådan noget. Så man dør altså ofte af en promille på over 4. Vi har 6.300 dødsfald om året, bare på grund af alkohol. Det svarer i gennemsnit til 20 dødsfald om dagen. Og det er altså også bare på grund af alkohol. Jeg vil ikke se dig danse som de andre piger. Bevæg dig for mig, bevæg dig for mig, bevæg. Jeg vil ikke se dig danse. Why are you looking down on the wrong road? When mine is the heart and the soul to the soul. Let me be around, fuck 'em both like hey, oh. I'm a bougie ass nigga, left the roof at home. We vibing like hey, oh, hey. We popping like. Nu vil jeg gerne lige sige lidt om, hvad vi synes, at lokalsamfundet kan bidrage med. Det vil give det allerbedste resultat, hvis normerne for alkohol er ens. Både derhjemme, på skolen og i lokalsamfundet. Forældrene har en meget stor rolle. De skal være meget tydelige i deres udmeldinger om alkohol, og de skal også være betydeligt normsættende. De kan også direkte påvirke de unge ved at skabe rammerne om en alkoholfri fest, så længe som muligt i børnenes opvækst. Lokalsamfundet kan hjælpe ved at holde skarpt øje med nattelivet,
De skal sørge for, at restauranter overholder de regler, som der er ved udskænkning af alkohol til unge. Igennem de sidste 25 minutter har vi fortalt jer om, hvordan det er at være ung og med alkohol i kroppen. Vi har fundet ud af, at vi drikker mere, tidligere og hyppigere. Thy starter tidligere end de fleste større byer. Men det er ikke kun de unge i Danmark, der har det der rekord i at drikke meget, fordi det har de gamle altså også, eller de ældre. Og det smitter selvfølgelig af for de unge. Vi har også fundet ud af, at man typisk starter med de 8. klasse med at drikke. Men samtidig så er det heller ikke alle, der har en god oplevelse første gang, de drikker. Vores forslag, når det er, at vi skal ændre den her kultur, det var, at man får skifte fokus fra alkohol og over til noget hyggeligt samvær i stedet for med vennerne. Alkohol bør være en helt klar mindre del af vores kultur, og specielt vores festkultur, for vi drikker rigtig meget. Vi var ude at spørge folk i uge 12, hvorfor går I til fest? Og langt de fleste de svarede, at det er for at være sammen med vennerne. Så der er alligevel ikke noget, der tyder på, at det er for alkoholens skyld, at vi fester. Så hvorfor må